Jeg hedder Henrik Kok Sørensen, og jeg ejer landbruget Tolødegård, hvor jeg har boet i 25 år sammen med min kone Marianne. Jamen, vores drøm var jo at få et økologisk landbrug, og det gjorde vi så for 25 år siden. Blev økologer efter en 6-7 år, og siden er det hele fulgt med slag i slag med dyr og grøntsagsavl og bier og plantage og så videre. Det sidste skud på stammen er så et bryggeri, som er bygget på ideen om, at vi malter vores eget korn og brygger øl af det. Ideen med bryggeriet er, at vi ikke bare vil lave godt øl, fordi selvfølgelig skal ølet være godt, men vi vil også lave øl fra jord til glas, som vi kalder det. Det vil sige, at vi dyrker selv vores korn, vi høster det, oplager det hjemme i laden og tager det ind i bryggeriet og producerer malt og derpå øl af det. Vores bryggeanlæg er meget manuelt betjent. Der er slet ikke nogen form for computerstyring eller noget. Alt foregår ved, at jeg skruer op og ned fra gassen, at jeg måler temperaturen med et håndholdt termometer, og så følger jeg de tider, som jeg har lagt ind i opskriften, som erfaringsmæssigt giver den smag i det øl, som jeg sigter efter. Så derfor tager det i praksis 8-9 timer at lave et helt bryg, som det er lige nu. Og jeg har egentlig heller ikke de store ambitioner om at ændre fra den meget manuelle, håndværksagtige tilgang til det over til et moderne computerstyret anlæg. Jeg synes, der er en vis charme ved, at øllen ikke er 100% identisk fra gang til gang. Man kan smage, når man får en Broder Tok, er det en Broder Tok, men næste gang vil den måske være en anelse sødere eller en anelse mere humlet. Det giver mig også frihed til, at hvis jeg om 2 år synes, at den skal være noget mere humlet, så drejer jeg den bare i den retning, som jeg selv har lyst til. Ja, der er jo andet i øl end malt. Der er jo gær, der er vand, og der er humle, og der er eventuelt krydderier. Og vores ambition er, at på sigt så skal 50% af humlen og krydderierne også være dyrket her på gården. Og mens øllet gærer i de tre store tanke, kigger vi lidt på resten af Tolødegård. Der er en god grund til, at bryggeriet tog navn efter fårene på Tolødegård. For der er mange af dem, rigtig mange, og de er meget festlige. Henrik og Marianne dyrker også æbler. Træerne beskyttes mod angreb fra mosegrise af en lille flok hængebusvin. Og man har bier på gården. Der sælges honning, og det er alt sammen Mariannes arbejde. Midt på dagen er det varmt, og kvæget vender hjem for at få noget at drikke. I år består bedriften af 3 Herford-køer med 4 kalve. Og så en dag, hvor øllet er klar til at blive tappet og prøvesmagt. Det her det er som også en Imperial Stout, som det hedder. Altså en stout, der er en lille smule stærkere end en almindelig stout. Det er lækkert, lysebrun skum og næsten helt sort øl. Rigtig dejligt det. Selvom vi er et lille bryggeri, så laver vi rigtig mange forskellige øl. Jeg tror, vi har 20 eller 30 forskellige titler, som vi har etiketter til derinde. Så nogle titler kan der jo godt gå 1 eller 2 år imellem, hver gang vi laver. Vi har selvfølgelig et fast sortiment af øl, som stort set er der hver dag året rundt. Men ellers så bestræber vi os jo på at udvikle en 4 til 6 helt nye øl hver år. Så har I en øl, der hedder Laboratoriet. Ja, Laboratoriet er faktisk en etiket, og så dækker den over rigtig mange forskellige øl. Sagen er, når man får lavet en øl, først laver vi jo nogle små prøvebryg. På et tidspunkt laver vi det store bryg, som er 350 liter måske. Og den skal vi ud med til kunderne og se, hvordan det bliver modtaget. Men vi kan jo ikke trykke en ny etiket, der for eksempel hedder Røde Rev,
til 300-400 liter øl. Vi er jo nødt til at få lavet rigtig mange tusind etiketter ad gangen. Derfor så sælger vi dem under navnet Laboratoriet, og så sidder der en lille pixibog om halsen på flasken, der forklarer, hvad er det her for en øl. Og hvis den så bliver modtaget positivt blandt publikum, så er der en fair chance for året efter, så er der trykt en etiket, der passer til præcis den øl. Vi er medlem af to foreninger, som begge handler om lokalt producerede fødevarer. Den ene det er Smag på Nordsjælland, som er en forholdsvis stor forening med 50-60 medlemmer. Og så er vi medlem af Gribskov Spisekammer, som er en ganske lille forening med 10-15 lokale producenter, der alle har det til fælles, at ikke alene er vi producenter, men vi sælger også vores produkter til slutbrugere. Det har en stor grad af bevågenhed i øjeblikket med lokalt producerede fødevarer og i det hele taget lokale aktiviteter. Folk er meget interesserede og synes, det er spændende og mere givende at få ting, der er produceret i deres lokale område. Hvordan kommer man i kontakt med jer? Ja, hvis man skal kontakte med os, så finder man os på Facebook eller vores hjemmeside, som ikke er særlig pæn, men så finder man os på nettet og kontakter os der via mail, Facebook, telefon. Og man kan altså købe direkte på gården? Man kan købe vores produkter her 2 timer om ugen. Vi holder ikke åben som decideret butik, fordi vi vil gerne have forhandlere rundt omkring i lokalområdet, og vi skal så ikke stå og lave en form for konkurrence med de forhandlere, vi har. Største forhandler er helt klart Tavolino, en specialforretning nede i Helsinge, som er rigtig god til især at gå ind i sæsonøl, også fordi hun laver mange gavepakker, men i det hele taget går hun meget ind i det med lokale fødevarer. Flere af de andre producenter i vores netværk ved jeg, at de leverer også varerne. Vi har åbent 2 timer om ugen fredag eftermiddag. Tanken var, at så kan folk efter arbejde mellem 17 og 19 komme forbi. Folk på vej til sommerhuset kunne måske også have glæde af det.